Vi er helt fucked nu. Thomas, kom! Fald tilbage! Kom nu! Robert, kom! Følg dig bare op, Robert. Der er en, der tabte sit Mac. Ja. Ja. Vi søger vest på. Martin venstre her. Over i det der krydsvejen. Vi skal over på vildsvinesiden. Helikopteren kommer ind under træerne. Sidder deroppe klar. Nå. Ja, ja. Ja, videre. Du følger bare med, MC. Kom. Det er godt. Vi søger længere ud her, drenge. Kom. Ikke ud i det åbne. Kom her, dreng. Martin, alle sammen, kom. Ja, men nu går vi lige herud og lægger os, og håber, vi kan forsvinde. Vi finder lige et godt sted. Jamen, det skal vi. Vi skal sidde lige her. Så stille, dreng. Hold kæft. Ned her på en række. Bare ned på en række. Fuck lige meget, hvor langt mellemrum der er. Vi ligger her. Thomas, bliv derude. Godt klaret, drenge. Fuck noget lort, vi mistede lige i går også. Det havde jeg ikke lige brug for der. Jeg ved godt, jeg gør det svært for dig, MC.